der strømmer ind. Der klæder vi os i tøjet om og slips og tørklæbind. Vi knokler i butikken med humør og mange smil, for målet det er 13 ren i stil. Ingen tvivl. En god kontakt med kunderne, det har vi jo ved os. Og vil du bytte varer, du vil ikke møde trods. Vi følger dig til varen, hvis du ikke kan finde dem, og sender dig en lille hilsen hjem. Det er Rema 1000, som er bedst i dag. Det er Rema 1000, folk vil have. Det er Rema 1000, som er bedst i dag. For Rema 1000, det vil folket have. Af varer vil du ikke finde alt, men vi har både mælk og brød og sukker, mel og salt. Vi sælger ikke varer uden at vi selv har set, at varerne er bedste kvalitet. Det er Rema 1000, som er bedst i dag. Det er Rema 1000, folk vil have. Det er Rema 1000, som er bedst i dag. For Rema 1000, det vil folket have. Og altid samme lave pris for varerne vi tager. Vi ikke konkurrentens ugens lokketilbud har. Og folket siger stadig, at det er på os, de tror, og synger derfor disse farver ord. Det er Rema 1000, som er bedst i dag. Det er Rema 1000, folk vil have. Det er Rema 1000, som er bedst i dag. For Rema 1000, det vil folket have. Det er Rema 1000, som er bedst i dag. Det er Rema 1000, folk vil have. Det er Rema 1000, som er bedst i dag. For Rema 1000, det vil folket have. Det er Rema 1000.